Hvor lidt skal der til? Ja, det er jo et godt spørgsmål, og også et relevant spørgsmål, for det er jo det, der, man skal starte for at komme i gang. Og altså, hvis man starter med ikke at være aktiv, så er det jo et eller andet sted bare at komme, nogle gange siger jeg, det med at bare komme ud fem minutter om dagen, og så stille og roligt bygge op derfra. Så ligger der nogle anbefalinger, når vi snakker og bruger træning som medicin inden for det her, fordi hvad er dosis? Men man bliver ligesom nødt til at bygge op til den, og der siger man de her 150 minutter om ugen, hvor man, der tror jeg, de angiver, at man ligger i moderat intensitet. Hvad er moderat intensitet? Ja, man kan blandt målt ud med puls, men hvis man ikke gør det, så plejer jeg at sige, at det passer meget godt med der, hvor man bliver let forpustet. Ja. Og det kan jo være det med, når man går op ad en bakke og får lidt ekstra pus på der, eller når man cykler, eller så videre. Men indledningsvis vil jeg sige, start med at fokusere på at komme afsted. Mm. Det må være det vigtigste. Og så kan man bygge op og putte mere og mere intensitet på, fordi man, der anbefaling siger egentlig også, jamen du kan også skrue ned til 75 minutter om ugen, så er det bare med noget hårdere intensitet. Ja. Så det væsentligste er jo, at man holder gang i systemet, holder gang i vanen. Og så hvis man ikke drives af hård fysisk aktivitet, så er det jo ikke det, man skal lægge sig ud med, fordi så vanen, det kan da godt være, man holder på et par uger, men det du siger, det er jo også, at en god gåtur. Ja, altså en rask god tur. Det er faktisk meget udmærket. Ja, det er det. Og gerne ud i skoven, hvor der er lidt varieret. Så kan man få lidt af det på, ja. Ja, ja. Ja. Men det er jo vigtigt at vide, ikke? Fordi, jeg mener, vi kan jo nemt som sundhedspersoner være frygtelig heldige og mene at tro, at vi skal have folk i idrætsklubber og træningscentre osv. Og hvis du ikke har haft det som en del af dit liv, når du er 70, så er der altså virkelig, virkelig, og i min øjne i hvert fald, min erfaring, op ad bakket og få sådan nogle vaner til at blive til vaner. Det kan godt være, at du kan sige, at nu skal jeg også gøre det, eller min ægtefælle siger, at jeg skal gøre det, og sådan noget. Men du vil bruge lige så lang tid på at finde gode undskyldninger for at lade være. Og der er det vigtigt, at vi kan komme ud, altså vi kan sige, jamen, den gode gåtur, kom ud og nyde skoven, kom ud og nyde og gå en tur langs vandet, eller gå ned i byen og gå ned for at købe lidt ind, præcis. I stedet for det kan man godt lægge ind som nogle til og fra, få det noget ind som noget naturligt i sin dagligdag. At det faktisk giver. Ja, det gør det meget bare. Meget langt hen ad vejen, det som vi egentlig gerne vil opfordre til. Ikke? Ja. Altså, så det er jo også den der betragtning af, at det også er en del af medicinen. Ja. Og de fleste er i hvert fald ret autoritetstro og tager deres medicin som ordineret og anbefalet. Ikke? Så det er i hvert fald også, tror jeg, nogle gange processen i at tænke, at det her, det er også en del af det. Ja. Som, altså, tror jeg i hvert fald, for nogen kan være en vigtig motiverende faktor i det. Ja, helt enig. Men nu siger du så medicin. Ja. Fordi medicinen i sig selv er jo også, kan jo faktisk også være en udfordring her. En del af den medicin, vi kan finde på som læger og give til patienter med AS og flimmeren, det er jo medicin, som bremser pulsen, altså bremser hjerteslagene, enten ved at lave færre hjerteslag, eller ved at bremse overledningen af impulserne fra forkammeren ned i hjertekammerne. Og man kan sige, ja, det billede, jeg tit plejer at bruge, når jeg snakker med patienterne om det, det er, at når du så vil et eller andet fysisk, så træder du på speederen, og medicinen træder på bremsen. Ja. Eller man kan også sige, så prøver man at komme afsted med håndbremsen trukket, for at bruge nogle billeder, som er til at forstå. Men det er jo rent faktisk det, der sker. Det ikke? Det. Du giver noget medicin, som en ting er, at det typisk vil give en lidt lavere hvilepuls. Det er så, hvad det er, hvis den så ellers bare vil stige, når man laver noget. Men det, der sker typisk, er jo også, at for det første, så vil du ikke stige så langt op, som du ellers ville, og du stiger meget langsommere op. Så der, hvor du har været vant til, at hvis du tog din god sko på, eller din løbesko på, og gik ud og gik i gang med dine aktiviteter, så vil du pludselig finde ud af, at det kan man bare ikke, og så tror man, at det er fordi, man er blevet svag,
Og det kan være risikabelt og farligt, det her. Ja. Og det er rent faktisk, fordi man er begyndt at få noget medicin, som bremser aktiviteterne. Ja. Hvad kan man gøre noget der? Der er i hvert fald noget, man kan navigere i, altså, fordi det er ikke som sådan, at medicinen skal forhindre en i at være i gang. Man kan jo altid gå i dialog, og hvis det er helt horribelt at spørge lægen, kan vi finde en anden præparat? Mm. Men er det i de her, det som du, de der beta-blokker og så videre, dem du nævner, der vil jeg anbefale, at man sørger for at tage en lidt, altså sørge for at give tid til en opvarmning, der stille og roligt stiger op. Jeg kan da i hvert fald huske på et tidspunkt, hvor jeg sad og snakkede med et par ældre herrer, og de sad netop og snakkede med medicinering, og det der, de kunne simpelthen ikke følge med i den der opvarmning i cykelklubben mere. Mm. Altså, fordi at de der unge, der jo bare kørte hurtigt op og så afsted, og den manøvre, der så der skal man egentlig lægge noget længere tid ind til sådan en stille og rolig stigning i pulsen. For det som sådan ikke er, det er jo ikke som udgangspunkt en hindring i at kunne træne. Nej, det gør det jo ikke farligt at træne. Nej. Altså, det skal man jo ikke tro. Altså, fordi medicinen, hvad kan man sige, sætter nogle hindringer i vejen, så det er jo ikke farligt at prøve alligevel. Nej. Og så er det jo noget med at finde måden at gøre det på. Ja. Og jeg, det er så uden, at jeg har noget men belæg for det, men jeg tænker, mange af dem, der også oplever den der, det er dem, der har været vant til at bruge kroppen tidligere, og har den der fornemmelse af, hvordan føles det i kroppen. Ja, min oplevelse er nok også, at det gælder faktisk også folk, som så finder ud af, at når jeg er okay, så er der nok noget, om jeg skal til at prøve at lave lidt mere, ikke? Ja. Og så synes man virkelig bare alligevel, det er strengt. På den måde, fordi, jeg bliver vel nok træt. Ja. Og det kan altså virkelig, jeg synes virkelig, det kan være en øjenåbner for de mennesker, eller de patienter, jeg taler med, når man fortæller dem om det her, ikke? Og får dem til at forstå, jamen det er jo sådan, og jeg er helt enig med dig, man skal jo sørge for, og give så lidt medicin som muligt, ikke? Men nogle gange kan vi simpelthen ikke komme uden om at give noget medicin, som har nogle bivirkninger, som i virkeligheden er noget, vi hellere ville være foruden, ikke? Ja, ja. Og så må man prøve at arbejde med det og få det bedst muligt ud af det. Og lige præcis som du også siger, det, den der læring med, at man skal bruge mere tid på at komme i gang. Det kan jo gøre, at man faktisk oplever. Jeg kan huske, der var en mandlig patient, der skrev til mig på min rytmedoktor-blog for en 3 år siden, hvor han ligesom beskrev, hvad han selv havde fundet ud af, og det, han beskrev det enormt godt, og så fik jeg faktisk lov til at lægge hans brev til mig ind på min blog. Men det var lige præcis det her med at bruge noget mere tid på opvarmning og nedvarmning. Og så kunne han faktisk ligesom med den læring kunne han faktisk alligevel godt gøre det, som han plejede, det tog måske lidt længere tid at komme derop, men når han var derop, så kunne han faktisk gøre det samme, så blev der som åbnet han kunne tidligere også, ikke? Så det er super vigtigt. Og så kan man sige, altså med rytmen, altså i træningsrytmen, jamen så kan det jo være på sigt, at der bliver et reduceret behov. Men det er jo ikke noget, der kommer efter en måned eller noget. Altså det er jo, det kræver, at man tager sin motionsmedicin kontinuert igennem lang tid. Ikke? Og de typer af medicin, vi snakker om her, det er jo først og fremmest det, der hedder beta-blokker, altså metoprolol, succinat og metoprolol, succinat, hexal eller hvad det ellers hedder. Celosoc hed det jo tidligere, det var meget nemmere at huske. Men også andre af de her såkaldte beta-blokker. Bisoprolol er også en beta-blokker, som bruges relativt meget. Men også nogen, der hedder calciumblokker, det er sådan noget, der hedder isoptin eller verapamil på pakkerne. Og så er der nogle af de meget sådan lidt mere specielle hjerterytmeregulerende typer af medicin, det der hedder cortisone og også noget der hedder Multaq, som har samme effekt også. Så der er faktisk sådan en håndfuld eller halvanden håndfuld af forskellige typer hjertemedicin, som har de her effekter og som bliver brugt vældig meget. Altså beta-blokker bliver virkelig brugt meget. Både til blodtryk og til rytmeregulering. Præcis, præcis. Man kan sige, hvis man er i tvivl, så kan man vel også, så kan man enten opsøge sin egen læge, eller spørge på apoteket, hvad er det for nogle virkemidler, der er, hvis man vil have lidt indsigt i det.